Well, hello and welcome to Kimber Bushcraft. Yes, I'm in my camp today. And it's because I have a friend that is coming and to a visit here. He's going to spend the afternoon and the evening together with me. And we have some food we shall prepare on the grill and hopefully have a very joyful time together. This man is called Egon. I know him from the Harley circles. I have ride Harley for many years. I sold it a couple of years ago, but he's still riding on hills, and I think he's coming here today on his Harley. And well, he asked me if I would give a cup of coffee, and of course I will that. I just prepare a little bit. I put this was on my Petromax lantern, and well, at least I will stay here all through the night until it's dark. I'm not sure if I'm going to make an overnighter here. I have all my stuff with me, but tomorrow morning I have to get back home because my wife is going to use the car. So perhaps I'm going home tonight, perhaps I'm staying here and sleep. I'm not sure about that. It also depends on about the weather. Just now it's really nice out here, about well, 17, 18 degrees. But on the nights, in the night, there's almost down to the freezing point, about 2 or 3 degrees Celsius. So it's gonna be cold out here, but that's not a problem. I also have my wood stove with me if that's needed inside my shelter. But now, in a while, I think he's coming, and then, well, I think I'll give him a cup of coffee, perhaps some chaga. I don't think he's tasted that before. And beside that, I have a tree over there that I'm going to cut down so I can make a long fire again tonight. So I'm glad you joined me and hope you stay on. And look what Egon has brought. Yes, Amarone for tonight, for our steak. Wonderful. Som jeg har taget, hvad hedder det, en pose økologiske kartofler, men nu vil det ikke lige. Jeg skal lige til at tørre alt det her vand. Jeg håber, det er i orden, at jeg også optager, ikke også? Jo, jo. Men sådan nogle bestemte ting, hvor du tænker på setup'et med, hvor jeg lægger det til tørre og så. Nej, det gør du bare, som du vil. Okay. Det er lige meget. Michael, min gamle ven, jeg snakker med ham om det. Ja. Han sagde, at man har fundet noget af det i nogle af de der vikingegrave. Ja. Jeg ved også, der blev fundet en mand, der hed Ötzi-mand, han kalder ham jo. Ja. Det var et område nede i Alperne, der hed Ötzi, åbenbart. Ja. Som var velprivat. Han er simpelthen blevet, han havde overlevet i en gletsjer. Altså ikke overlevet, men hans liv var ikke gået for hånden. Ja. Der fandt man også, jeg ved ikke, du har hørt om det. Nej. Nej, men der fandt man så en lille taske eller en lille pump, hvor der var, hvor der var flintesten i og sådan ting der. Så han har simpelthen gjort det. Okay. Thank you.
det er godt. Jo, jo, præcis. Nå, det var bare lige, jeg skulle sige. Det virker i hvert fald. Mm-hmm. Ja. Tak skal jeg have. Vil du have whisky? Nej, tak Tom. Nej. Ja, hvis vi skal have lidt. Jeg ved godt, du plejer at med blink med øjet og så videre. Mm-hmm. Ja. Jeg tror, hvis jeg ikke har gjort så det, så er der nogen, der bliver skuffet. Ja, men så er der lidt mere til dig. Ja. Du har en kaffe over. Du kan ikke tage den der til mig, den der tobak, ja. Jo. Hvad kaffen derover, det kunne du godt. Nå ja, det kunne jeg godt, Tom. Kan jeg den over til dig. Fint. Så. Jeg kommer til at tænke på, at der er sådan en gammel imperialisthistorie, da man besatte Afrika. Nogle af de her englænder. Og så brugte de dem jo som bærer. Ja. Og så knoklede de rundt der med alle deres ting, ikke? Mm. Og så var der så nogen, der undrede sig over, fordi lige pludselig, så lagde de sig alle sammen ned i græsset. Ja. I elefantgræsset der. Jeg kan vist ikke bruge ret meget til. Det er fint, det der. Så. Ja. Der kom den. Skal vi save lidt, eller? Nej. Nej, det er godt. Det er fint. Den virker bare våd indvendigt.
Du siger bare til, hvad jeg, hvordan jeg kan gøre nytte, Tom. Ja, men det er fint. Men lige nu, der prøver jeg bare dem her. Det ser rigtig godt ud. Så. Optøj af stedet. Okay. Så. Nice. I'm gonna have a T-bone steak, and my friend Egon is, I think it's entrecote, this one. So, and it looks very delicious. Kan jeg godt trække, hvad hedder det, vinen op nu, Tom? Jo, det synes jeg er en god idé. Ja, begynder det at nærme sig. Åh, der gik ild i din, du. Ja, okay. Det er fedt nok. Kan du lide den rød, eller skal du have den? Det må godt være lidt gennemstegt. Ja. Jeg er glad for den taske der, jeg har købt bortset fra det. Oh yeah. Thank you. Sådan. Skål. Skål. I skubbold. Skål, skubbold. And I have shown my viewers that it is Amarone, red wine, and it's so delicious. Yeah. Yeah. Det er jo guld værd at kunne gøre det. Ja. Ja, ja. Jeg har også faktisk været ude i min have og plukke bregnehovedet. Ja. Det er træ over noget af. Det er måske nået at tørre en lille smule. Jamen det vi gjorde sidste gang, det var nemlig en rigtig god idé, fordi så starter det nede fra. Sådan. Jeg ved godt, du udfordrer mig. Prøv at høre. Så er det ikke, at du skal gå til dig. Det er helt enig med dig i. Det skal du ikke gøre, at du skal ikke få ud og prøve at bruge det. Det er næsten som, at vi slipper rive ind i. Er det det? Skål, Egon. Ja, skål. Jeg tror sgu, jeg skal have bygget til en eller det her. Jeg til børnebørn, ja. Men så vil jeg gerne have det lidt op i højden, så at det ikke ligger på jorden, men at man skal lidt op. Ja, jamen, det er et rigtig shelter, sådan et, man bare kan gå ind og sove i. Ja, meget bekendt med det der, hvis det er gode 22, så skal det jo have, fordi gode 22, det slår alle det der svamp og ting og sager ihjel. Ja.
så var der en herværelse. Ja. Der sad med at runde cigarer og fik cognac og spille en kort. Ja. Ja. Det ser man også på filmen. Ja. Det var herlig tid. Ja, det sådan, ja. Mm. Der var det acceptabelt, at man havde lettet det. Sidde med avisen derude. Siden, jeg fik okay, så burde det være. Jeg synes også, at jeg må mærke varmen? Mhm. Mm-hmm. Jo, men det er også lidt at se på, altså. Ja, der giver et eller andet, ikke? Jo. Jeg kan godt forstå at dit pointe der med at købe en med ruder i, altså, fordi jeg synes... Ja, så er det kun en varmekilde. Det her, det giver også hygge. Jo. Ja. Inden det er det, du får en dobbelt. Ja. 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 Du vil sige, at... Well, folks, it's... time to say goodnight. Both me and Egon are going to stay the night here, and it's been a wonderful, cozy evening here, as you can see. And see you tomorrow. Bye bye and sleep well. Men skal du sådan, du betaler ikke noget for at lægge alle de der op? Det er... det får jeg penge på. Det er en lidt spøjs, ikke? Jo, men der er jo reklamerne jo. Det er jo reklamer, der... Jo, det er klart, ja. Det er dem, der betaler gildet. Jeg tror, noget af det, altså, det er... Fordi jeg ved det, på min ur, jeg er jo ikke meget gange i min hjemmeside, der er det sådan, at jeg får en regning gang imellem fra... Well, folks, this is all for now. Thank you for watching Kimber Bushcraft. It's been a wonderful night out here with Egon, and it was a really cozy time. The weather this night was cold. I'll think about 2 degrees Celsius, but again, the gear is capable of handling that, so no problem there. I woke up very early and heard all the birds were singing. The sun is shining here from about 8 o'clock, and now it's 9 o'clock and I'm going home to my wife. So, thank you for joining me on this one, and I hope to see you again on the next one. Bye bye and take care.